Her ser du mig i min, eller mit atelier. Det er et rum, ikke så mega stort. Vi snakker måske om 16 kvadratmeter, tror jeg. Det vil nok være meget passende. Men alletiders til mig. Jeg har et dejligt malerbord, fordi jeg primært maler og arbejder på bordet. Jeg har vist det før, men prøver sådan lige at fortælle lidt om min tilgang til maleriet og min måde at arbejde på. Og sådan har jeg gjort det igennem mange år. Det her rum har jeg indrettet over længere tid, og nu fungerer det rigtig godt for mig. Så jeg har forskellige malerier i gang, og et af de sidste og et af de største, jeg har haft i gang, det er den, det, jeg kalder Rejsedrømmen. Det er helt færdigt, og er jo, som jeg nu bygger et maleri op, bygget op som mixed media, hvor jeg bruger forskellige materialer. Det kan være lige fra silkepapir til påskatusser, akrylfarver, servietter, serigrafitryk. Jeg har her forskellige serigrafirammer, som jeg også bruger. Jeg kan lige prøve at vise det her. Nu er det ikke sikkert, at lyset falder sådan helt perfekt. Der er forskellige ting, som jeg bruger i den sammenhæng, som hjælper mig i at udtrykke mig på lærred. Og så, som sagt, bruger jeg papir. Silkepapir, servietter og alt muligt. Jeg har selvfølgelig også nogle favoritter. Jeg elsker stærke farver. Der må godt være knald på farverne. Der må godt være meget lys over farverne. Så jeg er meget farverig kolorist, kan man faktisk godt sige. Jeg kan også finde på at bruge nogle servietter med forskellige mønstre. Og så sætter jeg det sammen lidt efter lidt. Jeg har nogle malerier, som jeg har i gang. Jeg har for eksempel et her, som ligner jo ja, alt og intet, kan man sige, hvor jeg bruger forskellige materialer, som jeg også sagde lige før. Der er nogle forskellige tryk på. Der er maling, det bare har fordelt sig over det hele. Der er bare forskellige farver. Jeg er ikke så kræsen, eller jeg er ikke så selektiv fra start af. Jeg ser, hvordan det udvikler sig, og lader min intuition arbejde hele vejen igennem. Det er meget frustrerende, faktisk også. En sjov proces, sådan lige når man starter op, når man tør være det, er i det. Min udfordring er selvfølgelig det, jeg ved ikke på forhånd, hvad det her skal ende med. Jeg kan jo dreje det mange gange og tænke, skal jeg måske bruge det her som udgangspunkt? Eller skal jeg bruge det her som udgangspunkt? Eller virker det bedre på den her måde? Eller er jeg slet ingen steder endnu? Og arbejder bare videre med min intuition, mine impulser, mine indtryk. Måske skal jeg prøve nye farver, også for at provokere mig selv. Jeg kan faktisk godt arbejde også på den måde, at jeg provokerer mig selv og tænker, hvordan søren kommer jeg ud af den her fadæse. Jeg har et mere, som begynder at vise noget, hvis sådan med lidt goodwill kan man sådan måske godt øjne noget. Der er i hvert fald en fugl her, der er også en fugl der. Og så allerede nu så tænker jeg, er det for tænkt, er det for der kunne også dukke et ansigt op her. Og så kan jeg godt finde på, hvis jeg tænker, det er jeg ikke helt sikker, at det skal være på den måde. Jamen, så finder jeg det der, og dukker det så noget andet op. Kunne det være et nyt ansigt her, og ville det være bedre? Så nogle gange, så tager jeg mig selv i, hvis jeg synes, det bliver for forudsigeligt. Så kan jeg godt finde mig på at lave om på det hele. Det gør jeg så, at det nogle gange så dukker noget op, som absolut kan være overraskende og udvikle sig, når jeg arbejder på lærer. Det har været en stor proces for mig.
og give den gas på den her måde. Jeg har før også arbejdet med skitser og tegnet dem over på lærredet, og har forsøgt mig også meget figurativt, og jeg har forsøgt mig på forskellige måder. Så kom jeg på uddannelse hos en hollandsk kunstner, Bauke Silstra, som havde sit firma Andromeda, og det er en toårig uddannelse, hvor det er også, hvor man prøver mange forskellige processer, og også selv er igennem mange processer, og hvor, hvor vi også arbejder med mixed media, og hvor vi arbejder på at finde vores egne veje og vores egne processer. Det var en, det var et wake-up call af det hele store, for mig i hvert fald. Og i hele den proces har jeg hele tiden skulle kæmpe med at turde overgive mig og turde at våge mig ud i et maleri, uden at vide, hvor ender det her hen. Og det er en proces stadigvæk, og det er fortsat en udfordring, men jeg ved ikke, om jeg bliver bedre til det, men jeg ved, på et eller andet tidspunkt, så ender jeg et eller andet sted, hvor jeg tænker, jamen nu må det her være færdigt. Jeg har så via de her processer, og nu viser jeg her det mindre maleri, som også er en af mine de nyere malerier, som jeg kalder fordybelse. Og det er vokset lige så stille, ud af ingenting selvfølgelig, og hvor jeg har brugt både tryk og Posca-tusser, Molotov-tusser også, og akryl og silkepapir, serigrafitryk. Og så er det endt i den her boldgade, hvor jeg tænker, ja, der må hun være, der må det slutte, og det er jeg rigtig glad for. Så min måde at arbejde på her i atelieret er intuitivt, spontant, langsomt. Det tager faktisk rigtig lang tid for mig at blive færdigt. Andre er meget hurtigere, meget mere effektive. Det er ikke. Det tager faktisk flere måneder for mig at afslutte et maleri. Der er også pause, fordi jeg også arbejder med andre ting. Jeg har klinik, arbejder i den spirituelle verden også, og har gjort det igennem 25 år. Så det er jo selvfølgelig også en stor del af min verden og min hverdag. Så maleriet fylder næsten på lige fod med min klinik, kommer til at fylde mere og mere. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og jeg har fået lov til at udstille flere steder. Der er også flere, der efterspørger at udstille min maleri. Jeg får solgt mere og mere. Jeg har været med til noget pop-up, hvor jeg har solgt rigtig meget. Så der er en rivende udvikling i gang i forhold til mine malerier. Så nu ved du bare en lille bitte smule omkring mig og mit lille atelier og min lille